Hey folkens, så skal min hund have sin julekalender i dag. Det glæder hun sig til, tror jeg. Og skal man nok også sige #reklame, sådan i Dansk Danmark. Nu når de er efter, ja, de er ikke efter mig, fordi jeg er ikke rigtig YouTuber. Jeg var sådan en idiot, der gør sådan. Se. Så kan hun få dem. Og så skal hun have toren. Ja. Men der er sådan nogle ringene her i, som hun skal have. Men kan I have det godt? #reklame. Husk at subscribe.